det sagde bare småkage, mand. Og jeg kunne se det helt på låret, det var helt perfekt, altså. Ej, så er vi i Malleland. Juhu! Glæder jer, drenge? Ja! Så er vi snart ved at være klar til at fiske i Balse Michellense. Og der bliver nørdet grej her. Så sveden den driver. Ja, det er ligesom at fiske havre. Er den hård sådan? Den er helt hård. Så bare stop. Så er vi fandme klar. Vi har pakket hele dagen, og vi har lige alle 3 flydringe og stængerne, så nu skal vi kraftedme ud og fiske. Så står vi ved Kaspe reservoiret, eller en Balse Michellense hedder det, og det man ser nederst i billedet, det er bådrampen inden tørken kom. Og så kan vi bare se, at det eneste der er tilbage, det er flodlejet derude i midten, og der er næppe mere end 1 meter vand. Så nu skal vi til at prøve at finde et sted, hvor der er lidt vand. Donde esta Riviera, yes? Yes, Tamati. Ja, han har i hvert fald malle på derude. Håber de den væk fra snacken derude. Så er vi klar. Det har været en langsom fødsel her i dag. Altså, Søren, er du klar? Jeg sveder, Jens. Nå, jamen det lyder godt. Ja, det er jeg. Det lyder godt. Jamen, jeg er også klar her, så nu skal vi bare ud og fange nogle fisk, forhåbentlig lige derude. Nu prøver jeg at søge herude på noget dybere vand. Der er faktisk 12,6 meter her. Det er på yderkurven af det gamle flodleje. Ja, her kan du se mit setup til vertikalfiskeriet med orm. Jeg bruger et Penn Fathom Low Profile multihjul, som er super stærk med, der kan klare et bremsetryk på 11,3 kilo og sådan noget. Det er rigeligt, hvis man også bruger tommelfingeren lidt. Så bruger jeg sådan en sæklod her, så du kan se, så er det fladt på oversiden, og det betyder, at det reflekterer transducerens signal meget bedre, så man nemmere har kontrol med at se præcis, hvor loddet er, så man kan præsentere ormen helt perfekt lige foran snuden, eller det vil sige lige over snuden på mallen. Og det er typisk med sådan en tackle, som du kan se her, med en størrelse 8.0 plastikcoated enkeltkrog øverst, og en størrelse 4.0 nederst med en kæmpe klasse orm her, og en enkelt orm der. Det er sådan det, de fleste ormfiskere, der har succes hernede, bruger. Så har jeg en backbone stang spiral wrap. Det betyder, at øjerne drejer omkring klingen, så presset fordeles bedre under fight med meget hård belastning. Så det er grundlæggende set mit grej til vertikalfiskeriet. Så kan man se sækloddet her. Det er monteret loop til loop. Loop her med gummibeads. Og det er simpelthen for, at der ikke er noget så lidt metal som muligt, som malerne siges at være lidt nervøse for. Og så monterer man simpelthen tackle herover, loop til loop, med enden af tackle her, som også er en loop. Så havde jeg lige en ordentlig 2 meter malle plus, hvor jeg fik serveret ormen helt perfekt foran snuden på den 2 gange. Men der skete desværre ikke noget. Første gang, der drejede den sådan set bare væk. Anden gang, der zombiede den bare forbi. Så det skal nok lykkes. Nå, det har godt nok været en svær dag her i dag. Det har blæst helt vildt meget, så det var nærmest umuligt at placere os oven på fiskene. Jeg har haft flere alligevel ret perfekte præsentationer, synes jeg, uden at det lykkedes at få dem til noget. Ja, de andre har haft et par stykker hen og snus til den også, men der er ikke sket noget. Der har været enormt meget færdsel, fordi der er helligdag. Så der har bare været både, der har fræset frem og tilbage over det hele, så det har faktisk været en lille smule desillusionerende. Nu skal vi have pakket vores transit her. Vi kan vist roligt sige, at det har været en hård dag. Nu ryger stængerne ind.
Så skal der bare lades batterier op her. Vi har været ude hele aftenen uden at få en skid. Så vi skal lige være klar til i morgen. Henning, fortæl os lige om, hvordan du har afstivet din transducer der. Det her plastik, det er jo ikke helt designet til den her transducer, så det er nødt til at stabilisere det lidt, fordi ellers var det lidt ledløst. Jeg var lidt bange for, at det faldt af, så fandt en grydeske. Men grydeske, er det ikke en gammel? Nå, sådan en til at røre rundt med pasta i, og så sætte den fast med noget strips. Det spiller. Altså Henning, hvad er dine planer i dag? Fange en male på 2,62 meter. 2,62 meter, det var ikke småting, men okay, vi ved jo, den er der. Og du går efter medfiskeriet i dag? Det er det, jeg gør. De skal have en regnorm. De skal have en regnorm. Hvad med dig, Søren? Du bliver lidt mere på spin og perspective mode. Ja, nu må vi sgu prøve at se, Jens. Jeg ved ikke helt. Jeg er ikke... jeg synes, det er hårdt med det der spindefiskeri og gør det igen. Ja, du har jo været på det nogle gange, det er ikke nemt. Jeg har prøvet nogle gange, men jeg har taget en regnorm med, så skal det nok gå. Ja, ellers så må vi håbe, at vi simpelthen kan spotte dem med skobet der. Det er det, der er vores hemmelige våben. Ja, der er ikke andet at gøre. Ja, så er vi klar på et nyt flodstræk her, og vi er gået over til at prøve med spin. Når man har den i forward mode, så ser man helt perfekt, når man flyder og kaster ind til under brinken. Og man kan tydeligt se, når jiggen lander og hele vejen ind og så videre, så videre. Så man ved i hvert fald, når man skal holde godt fast i stangen, for det kommer man ikke til at misse at se på skærmen der. Så men lad os se, hvordan det går. Her kan vi tydeligt se de her bambusser, der rager ud over. Hvordan det er nemt at se på løjet, at de rager ud over. Og man kan se dem derovre i virkeligheden. Et rigtig godt tip, når man fisker det lidt brutalt flyderæksfiskeri, det er at lige have en snor med et øje i bunden af stangen. Og så sådan en spiral karbin, som kan udvide sig. Så man er sikker på, at stangen ikke ryger over bord. Enten hvis det hugger lidt for meget bølgerne, eller der er en virkelig voldsom fisk, som flår det hele i stykker. Nå, hvor meget har vi fanget i dag? Altså, jeg har fanget en døbel, og har mistet et par døbler også. Og det vil sige, at jeg fører den interne konkurrence stort. Jamen, det lyder fantastisk. Og hvad med dig, Henning? Du har bare fået en lang næse, ligesom mig. Jeg har fået en lang næse. Og til gengæld har du tabt dine solbriller, ikke? Eller hvad skete der? Jeg har tabt mine solbriller. Det var rigtig ærgerligt. Det var meget varmt. Skulle jeg lige gøre hatten ud. Og røge solbrillerne ud. Ja. Det var han næste gang. Det er sådan skyld. Det var mig, der sagde, at han skulle prøve at se, om han ikke lige kunne køle sig lidt ned med lidt vand. Jeg har set dagens største malle, tror jeg. Ja, det gjorde du. Ja. Nå, det er tredje gang, vi skifter plads her i dag. Så vi har bare været væltet op og ned af klipper og mudder med flydringer og grej og alt muligt, og vi er totalt smadret. Og sidst var vi nede ved en pool, hvor vi troede, vi skulle fiske. Der var så lige ikke kun 1 meter vand, så der var ikke lige noget at komme efter. Men nu har jeg været ude her, og jeg har haft problemer med noget teknik. Men det lykkedes mig alligevel at home ind på en male på over 2 meter. Og præsentere ormen helt perfekt for den. Men jeg fik den desværre ikke til at tage, selvom jeg både havde den 1 meter over, og så lidt op og lidt ned, og dække ikke foran næsen på den og sådan noget. Så skete der ikke en skid. Det er ligesom om, altså de er ikke helt vilde med de orm her lige nu. Nu driver jeg baglæns, så jeg må hellere se at komme videre. Så er vi klar igen til en ny dag. Nu er vi ved Mekenense, det klassiske malespot. Og så må vi se, hvad det giver. De 2 andre er allerede kommet ud, så nu må jeg også hellere se at komme afsted. Jeg har set en del fisk. Jeg har kastet til flere med jiggen og faktisk serveret okay, uden at få nogen reaktion. Søren har lige haft en kæmpe malle efter ormen på omkring 2,5 meter eller sådan noget. Jeg så den sygeste fisk. Det startede med, at det bare lignede sådan en stime småfisk, og så cruisede jeg ind på den. Og lige pludselig, så var hele skærmen, det var bare et stort rødt. Ja, det var bare en kæmpe malle. Og det var ude på 10 meter vand. Og det begyndte at cruise rundt om båden. Og den cruisede rundt om min arm. Og den var, ja, det ved jeg ikke,
Lystfiskere overdriver måske altid, men den er så kraftig. Ikke dig? Ikke mig, men det så ud som om, at den var 1 meter høj, og så den var 2,5 meter lang. Og så forsvandt. Og jeg var knust. Du var jo rimelig stærk under, må man sige. Jeg var lige så rystet. Jeg kunne ikke tale i en halv time. Det var fantastisk. Det er det, der gør det hele værd. Ja, så må vi kraftedeme og håbe, at du fanger den i morgen. Eller måske senere i dag. Ja, vi får se. Det var i hvert fald en kæmpe oplevelse. Det er simpelthen det vildeste, jeg har prøvet. Det var bare vildt. Og seriøst, den var 1 meter høj. Altså, det var fantastisk. Så kæmpe oplevelse. Nu mangler vi bare at fange. Det her, det er helt sikkert flydringsfiskeriets heroin. Der er ingen tvivl om overhovedet. Det er fucking hårde stoffer, altså. Og her kan du se, hvor fedt det ser ud, når du har luftfoto overlay på Navionics søkort. Og vi kan se heroppe, det er broen ved Mequinensa op mod dæmningen. Og det er den samme bro, som vi ser deroppe. Jeg drejer dig ind nu. Vent lidt, du drejer den bare hen til mig. Og den går ind, jeg holder fast over. Hasse, det der landing, der er med gang ind. Det er fandme godt, det lykkes. Tak for hjælpen. Så er bare yderst i snuden. Den er lige på læben, han er blevet kroget, og så han under fejden, han revet så lige 3 cm længere op. Hvad siger den deroppe? 2,34. 2,34. Så var den der sgu. Hold kæft, det sagde småkage, mand. Fuck, mand. Jeg skulle træne lidt mere i vægtcenteret, tror jeg. Nå, her kan vi lige se, hvad den huggede på. Den huggede på den her Cannibal Shad på et 70 grams jig-hoved. Og det var på min Black Cat spindestang. Med det her stellerhjul og 0,65 flet, 1,2 mm forfang. Og 0,35 hovedline. Den er fået pænt godt igennem, det kan vi godt afsløre. Fuck, det var vildt. Yahoo! Hold kæft, man. Alle de fisk, vi har kastet til, og alle de steder, vi har været, hvor der var en nål og en fucking fis, så var den der om sider, mand. Yahoo! Jeg synes, brillerne dukker. Jeg forstår det ikke. Så ryger den ud igen. Den kommer pragt. Hold kæft, der bliver hurtigt dybt her. Jeg passer godt på. Wow! Balløjknæt! Woohoo! Fuck, hvor var det vildt, mand. Det var bare så fedt. Og ja, jeg behøver ikke at fange flere på den her tur, men jeg kan jo ikke dybe mig og lige prøve at se, om jeg kan fange en til. Så nu er jeg ude igen. Og hvis vi drejer rundt her, så kan vi se bag mig her, der ligger den ikoniske borg ved Mequinensa her på hjørnet, hvor Ebro løber sammen med Segrefloden og videre ned igennem Ribagioja. Så ja, fuck. Det var en god dag. Nå, men nu skal der fiskes. Her kan vi se, hvordan jeg søger her. Den er livescope er sat på forward mode. 0, det er lige under båden. Her ser vi lidt tilbage, og så ser vi ellers fremad. Og når man søger, så har man typisk en skala, man kan justere op og ned. Det er ofte super godt at søge med omkring 30 meter frem. Der viser den stadigvæk rimelig godt, men man har et godt overblik. Og så gør jeg ofte det, at når jeg ligesom spotter en fisk og får håbet lidt ind på den, så zoomer jeg ind, sådan så at jeg har en skala på omkring 18-20 meter, så man virkelig kan se det godt, og så sørger man for, at bunden er nogenlunde nede i bunden af billedet. Det justerer man op herover.
det er kørt super godt med en gain på et sted mellem 80 og 90. Det er altså en følsomhed og en farvefølsomhed på omkring 40%, altså color gain. Og så søger man ellers, man ligger og sejler fremad her. Der står minus på float plus, det betyder, at den sejler fremad. Og så sweeper jeg transduceren, min Garmin LiveScope Plus. Den peger den her vej parallelt med det her håndtag her. Så det vil sige, at når jeg sweeper ud til siderne, så kan jeg se, hvad der er rundt omkring parallelt med den her akse. Og når jeg så ligesom ser noget, så homer jeg ind på det ved at sejle fremad og så styre og kompensere med svømmefødderne her. Og så er det ellers bare med at gå i krig. Det kan godt være, med den vind vi har her nu, der er det nemmeste at opsøge op mod vinden. For ellers så kommer man simpelthen for hurtigt ned over fisken til, at man kan nå at reagere og kaste eller sænke på dem. Så det er sådan helt basalt, sådan det fungerer. Lige imellem os to. Nå ja, for fanden, den er 8 meter fra mig. Nå, nu er vi på vej ind her, og ja, nu skal vi sgu bare på Bar Royal og have os en øl for at fejre den store malle. Nå, Skål. skål. Full circle. Skål. Skål. Det er med full circle, det her. Jeg har lige regnet på, at det er faktisk 27 år siden, jeg kom herned første gang. Hvor min storebror holdt bryllup, og så skulle jeg fiske hernede, og min storebrors kommende svigerfar kørte mig hernede, og så blev jeg kylet af lige præcis her på Bar Royal, hvor jeg havde lavet en aftale med barejeren om at låne en lille bitte robåd, hvor der så var sådan en 2-hestes motor eller noget. Og der kom jeg bare med alt mit grej og blev kylet af her. Og så drønede jeg ned til båden og stod med telt op nede på camping hernede. Og så fiskede jeg helt alene uden, det var før der var en masse guides og alt muligt mærkeligt. Og så sejlede jeg opstrøms på Sikrefloden og fandt mig et lille sted, hvor jeg sad og kunne lægge et par knækliler ind. Jeg lagde en knækline ind, helt ind under land med en karpe af den her størrelse under et flåde. Og efter ikke så lang tid, så skete der simpelthen det, at bare det der flåde blev bare flået ud af brinken. Så jeg lavede et system med, at min båd var forankret til træet, og så havde jeg en line fra båden ud til spidsen af træet, så at hvis jeg fik en fisk, så kunne jeg trække mig ud på spidsen af træet, så jeg kunne trække den fri af nogle snacks, der var lidt længere nedstrøms. Og den kæmpede helt vildt, og sådan, jeg var jo helt op at køre over, jeg havde fået den der malle. Og da jeg så endelig til sidst skulle til at lande den, så jeg glemmer aldrig, at jeg stod derude i båden, og den her malle, den var simpelthen, altså hovedet var på den ene side, og halen var på den anden side. Det var en fantastisk oplevelse, som jeg måtte dele med mig selv. Og det lykkedes mig faktisk at få taget nogle tilløse billeder, hvor jeg, med stativ og så videre. Og det var godt nok svært at skulle veje den der malle, det kan jeg godt fortælle. Så jeg taget sådan en gammeldags poncho med, og et taljetræk og en lille talje, og så fik jeg ellers løftet dyret op der i en gren og vejede den, og det vejede 46 kilo. Og så vidt jeg ved, var det nok været den første danskfangede med alle over 100 pund. Så det er bare en helt fantastisk oplevelse at kunne sidde her ved Bar Royal, præcis det samme sted, hvor jeg var første gang, og fejre min PR på 234 cm. Og ja, lidt senere så finder jeg nok ud af cirka, hvor mange kilo det er. Men det er i hvert fald stort nok til, at jeg gider godt at drikke sådan en halvdårlig spansk øl her. Skål. Nå, nu er vi ved at have fået vores øl ved Bar Royal her, men her kan vi se bartenderen, hun fanger sgu også maller. Det er altså åbenbart bare det, man gør her i Veganenza. Det er godt nok svært at styre nu her, vinden er taget til. Det skulle blive op til 12 sekundmeter i dag med vindstød op til over 20. Og vi ligger lige i sådan en vindtunnel, så det var godt, at vi lige fik fisket lidt her i formiddags. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at trække i læ om ikke så længe, fordi der er godt nok sus i sejlene.
Hvad var det, der skete? Det var rimelig voldsomt. Det så rimelig vildt ud, det der. Ja, det var det sgu også. Det var noget andet end at fange havre. Jeg blev spændt for. Er du sindssygt? Det føltes som om, jeg var ved at blive flået ud af fydringen, og det blæste med halv pelikan, og den der skide med alle, den svømmede bare væk med mig. Men hvad skete, da den huggede? Jamen, jeg kunne se den på skærmen der, og så sænkede jeg ormen bare lige en halv centimeter, eller en halv meter ned til den, og så sagde det bare småkage, og så styrtede den bare afsted. Og så blev jeg trukket bagefter ved flyveringen, og min motor satte mig. Så det var meget, meget irriterende. Så masser af vind, en malle, der trak afsted med mig. Det var virkelig op ad bakke. Og hvad skete der til sidst? Jamen, jeg tror, jeg har for meget lige ude, men jeg fik den tæt på, ind på 10-15 meter fremme, og så tog den udløb, og så sagde det bare 0,39, sagde pling. Knæ. Det var så lidt. Jo. Nå, det var så den sidste session. Vi skulle tilbage til Danmark. Det er godt, der kun er 2400 km, var. Søren siger helle på at køre. Vi ses i Danmark.